God aften. Kan du ikke tale? Men du forstår, hvad jeg siger, ikke? Jeg ved, hvor der findes et fantastisk sted. En hemmelig vindmølle. Vindmøllen hedder friheden. Er der også plads til dig? Altså, hvis du er interesseret. At vi holder sammen, hvad end der sker. En for alle, og alle for en. Skynd dig! Han kommer nu! Skynd dig! Skynd dig! Kom så, lille